Yes, god søndag. Jeg kommer op igen. Den er 9:15. Jeg er stadig lidt søvndrukken. Jeg har skrevet nogle flere svævefly ned af alle de der på min liste. Det er så side 33, men jeg har 100 andre nede under. Så jeg har fundet hjemmesiden på den der Diana 2. Den der STZ Diana 2. Der er en, der lige pludselig begynder at klippe hæk. Lige efter at starte video. Må lige lukke hoveddøren. Jeg Det er søndag i dag. Jeg prøver at gøre det færdigt med de der tyske svævefly. Så der er altså ikke nogen, der forstår dansk på YouTube. Så lige bortset på folk, der er fra Danmark. Der er altså ikke særlig mange mennesker, der er brugere på YouTube, som er danskere og sådan noget. Så jeg godt tænkt mig at lave noget om svævefly på engelsk. Så de næste par dage, jeg prøver at gøre det her færdigt med tyske svævefly i dag. Prøve at lave noget og nogenlunde det samme på engelsk. Ikke med kun med tyske svævefly. Men altså de fleste svævefly er på tyske sådan noget. Men jeg er jo ikke ekspert i svævefly. Jeg er heller ikke sådan en svæveflypilot. Så det bliver sådan lidt rodet det hele. Så jeg fik skrevet nogle flere ned. Men jeg mangler stadig at kunne tage flere dage og sådan noget. Det er jo flere hundrede sider. Jeg får åbnet dem, når jeg sidder blå og sådan. Så mangler der et stykke papir med, og skal skrive videre. Når jeg kigger videre nu, så finder jeg sikkert et par stykker mere. Så skal jeg først bruge tid til at skrive dem ned også. Så, men jeg er også på rundt og sådan. Jeg er også en ældre mand og sådan. Jeg bliver nødt til at have noget mad også. Klokken er så snart, da klokken er 9:15. Rigelig mad og sådan noget, men jeg skal jo have noget brød ned i min mave hver dag. Klokken er så snart 10:30 og sådan. Så jeg vil lige smøre mig et eller andet klap sammen med noget pikanto, fordi det er nemt at smøre hurtigt. Jeg har lært en masse som svævefly. Sidste mange dage, så jeg ved der mere nu om svævefly, end da jeg startede 5 dage siden, så jeg har set mange nye svævefly, der er jo langt efter min tid, men der er ikke sket sådan helt vildt meget med svævefly sidste 40 år. Jo, glidetallet er blevet lidt højere, så det er jo stadig det, fordi de har de der klasser, de har de der 15-18 meter glas og 8 meter og åben glas. Med de der vægtgrænser, i de klasser, det gør jo altså dem, der producerer svævefly, de har ikke mulighed for at lave noget sådan helt nyt. Hvor de har de vægtgrænser, skal man altså putte, så er det også blevet populært at putte en hjælpemotor på. De skal også have 40-50 liter brændstof, jo. Sådan et hjælpemotor koster måske, de koster mange penge, koster 100.000 sådan noget. Det vejer måske 60 kilo, inklusive, det er ikke kun motoren, det kan godt være motoren vejer 30, men der skal også sådan en arm på. Der skal sådan en vipparm og elektrisk motor og alle mulige lukkemekanismer og sådan nogle ting. Og der er sådan nogle iskrystaller hernede, det er ikke godt. Det kommer ikke komme frost i sådan noget her. Så må lige se, hvad det er for noget. Frostagtigt ned, fordi den er skubbet op på bagsiden, tror jeg. De må ikke stå op på bagsiden. Nej, så er der 60 kilo til selve motoren. Og så skal der være 40-50 liter brændstof, så det er hurtigt 100 kilo. Bare til motoren. Så hvis der også skal være plads til to piloter, det skal være 240 kilo til piloter, skal også have lidt mad med, det skal ligge sit fly der 10 timer, det skal
og så er der vand med i cockpittet, og så hver pilot skal have 5 liter vand med. Det er jo også 10 kilo, så skal også have en madpakke, også kilo mad med, så det er hurtigt, og vand og mad kan så være 12 kilo. Så lader der ud, skal også have en jakke med, skal også have en jakke, vi lader en regnjakke med, vindjakke. Måske en lille rygsæk også, en lille rygsæk med, man skal også have sin pung med, og mobil, og måske en laptop, computer også, og powerbank og alle mulige ting. En ekstra alting, det var jo powerbank og ledninger, en tyk laptop og mobil og lille rygsæk med vindjakke og vand og en feltflaske et eller andet. Og så lidt mad med os og madpang. Og pung og penge og alle mulige ting, og ekstra briller og alle mulige mange ting. Og ekstra undertøj og en ekstra t-shirt og sådan noget. Det var faktisk også være plads til bagage og sådan noget. Så hvis man skal rejse alene og bruge sådan et svævefly med hjælpemotor som rejsefly, så nok sådan et tosæde. Fordi der kan man spænde, man kan spænde en rygsæk på bagsædet. Man kan putte en rygsæk på bagsædet med telt og sovepose og koger og sådan. Ja, jeg synes, det kunne være hyggeligt at have nogen med omkring. Så man bare sidder der og flyver alene 12 timer. Så man kan også have gæster med. Man kan give flyveture til børn og unge og andre. Man skal have plads til sådan en rygsæk her. Det er så kun 60 liter, så man skal have plads til sådan lidt større rygsæk. Og telt og sovepose og sådan. Sådan en, hvor man kunne spænde på et bagsæde, sådan nogle mindre rygsæk. Så kan det være, at der ikke er noget sådan bagage, der er ikke sådan en rejsefly. Men altså, en svævefly med motor kan jo altså noget, som andre, for eksempel en motorsvævefly og et svævefly med motor, ikke det samme, så fordi de har nærmest dobbelt så stor glidetal. Du kan jo flyve termik mange timer med et svævefly. Og så kom gratis frem, ikke? Det kan man også med et motor, men der er ikke, der er så forskel med glidetal på 50 og så glidetal på 28 eller sådan noget. Med sådan et to motorsvævefly, ja, det er jo et rigtigt svævefly. Skal der også et rigtigt, til nogle af de der motorsvævefly, så skal der et rigtigt dyrt pilot, et PPL-licens, Private Pilot License, skal der rigtigt pilot-licens. Jeg er nødt til lige at spise, noget at spise også. Det er så ikke nemt at lave, men det er svært, det bliver lavet, og der bliver ikke lavet så mange af dem jo. Så man kan købe sådan nogle fly via en salgsagent. De har sådan nogle de der flyfabrikker, der bygger dem. De har sådan nogle salgsagenter ude i vandet med i landet, der er kontaktperson. Men det kan man kun finde, hvis man kan finde, hvor de bliver lavet henne.
Nej, for så det er sådan en salgsagent for England, United Kingdom, Irland. Du siger, de snakker så engelsk der. Du siger, du må kontakte dem på engelsk, jamen, så er der sådan en chance for, at de forstår, hvad jeg siger og sådan noget. Det er den der Diana 2. Men den står til 185 kilo vægt. Den er ikke 183, så det er ikke altid. Man kan jo ikke regne med, at altså fordi der står 182, der står 183 kilo. Man kan jo ikke regne med alle de tal der. Den står som 185 kilo vægt der. Står 185, står der glidetal under, op til, jeg tror det betyder op til 50. Jamen det kan være glidetal på 48 også, eller 47. Men der er i hvert fald meget lidt i forhold til andre, var kun 185 cirka. Den er lidt i forhold til de andre, plus har den et glidetal op imod de 50, men det er noget der skal måles jo. Altså de har jo fordel i at overdrive deres glidetal. Det er jo ikke sådan en mål, men Steffen skriver de op til 50. Og det kan også være 46 eller sådan noget. Og der kan man få sådan en elektrisk motor, man kan få en trailer til. Der er også en Diana 3, men den er altså meget tungere. Der var altså 306 kilo top. Glidetal 55, det er nu ellers meget. Det er ligesom den der JS3, men det er altså ikke sikkert, det er noget om, at der skal testes. Og vi skal have noget dokumentation på det. Men der gør jo stadig plads til 294 kilo, den vejer lidt over 300, og max det er 600, så der kan vi laste 294 kilo, men det er så uden motor. Men der var den der Nimbus Quintus, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Champions Quintus eller sådan noget. Nej, det er den der Quintus. Den kan altså laste 350 kilo, inklusive motor. Nu ved jeg ikke, hvor den blev åbnet hen. Jeg skal lige finde ud af, hvor blev den åbnet hen. Nej, den der blev åbnet. Det er sådan en åben klasse glider. Max 860 cc. Den kan laste 350 kilo. Og det er så inklusive en motor på 70, så. Og den er indbygget med 250 liter vandballer, som kunne lave om til benzin. Så man kunne købe sådan en, og så kontakte en fabrik og spørge om det ville putte en ny motor på, en ny motor med elektrisk motor, en ny moderne motor, og så opbygge de der vandtank til benzin, så der er 250 liter benzin i. Det er bare 500 kilo tom med motoren. Men nu er ikke det, vi skal bare videre på og kigge til de liste, jeg får så gemt. Vil det så, at jeg har også gemt den der, det er den Diana 3.
Jeg ved ikke, hvordan der er Junker. Vi har også tre vejder. Den vejer lidt mindre. Den vejer lidt over 300 kilo med motor, altså. Men det er sådan en 17 kilo jetmotor. Det er ikke sådan en 30 jetmotor. Men man kunne have sådan en 17 kilo jetmotor, sådan 17 kilo jetmotor, sådan en lille en. Og så 40 kilo jetfuel, og så have sådan en motor, hjælpemotor, man klapper ud med bare en mindre en, sådan en på 30 heste. En, de der solomotor, sådan en lille en på 30 heste, så. Så man laver take-off, så gør man jetmotoren, og så den der jetmotor klapper den ud, så man har to motorer og sådan noget. Så når man er kommet op et par hundrede meter, så kobler man og slukker man jetmotoren. Så flyver man videre på den der hjælpemotor der på 30 heste. Det må jeg så bruge noget, men kan så ikke bruge 15, bruge måske kun 10 liter i time og sådan noget. Så man kan have op imod 200 liter brændstof, men den der jetmotor vejer altså også 20-25 kilo med motering og sådan noget. Men det er jo så ikke det, der er problemet. Problemet er, at den bruger 70 liter i timen. Den bruger cirka 1,2 liter i minuttet som jetmotor, så hvis man skal have brændstof til 30 minutter, så skal man sige 30 gange 3, 1,2. Jeg har jo her, vi har en lommeregner her. Så 30 gange 1,2 er det 36 liter, så man skal have sådan cirka 40 liter, 40 divideret med 1,2. Ja, det er sådan lidt over 33 minutter, så man kan køre, men det er så også, hvis man kører med høje omdrejninger, men det gør den jo også, når man laver take-off. Der kører man jo sådan motoren nærmest på 90%, det var meget max at slå, men det kan så køre, hvis man har sådan en solomotor, man kan klappe ud også. Så det kunne man gøre. Ej, jeg tror, den her glider bedre. Glidetal 55 med 120 km i timen. Den er fra 2016. Jeg ved ikke, om altså det der er jo ikke test. Der står glidetal 55 ved hvad. Jeg tror ikke, den er testet lige så meget den her. Men deres er svævefly, de er meget ens. Men det er måske dem der. Nej, de laver den der. Det er dem, der laver dem i Polen. Så der er noget, jeg fik en advarsel med min internet. Lad os lukke det ned, jeg har gemt den. Så man kontakter sådan en agent, siger man, at man gerne vil købe en. Så kan man snakke med den, så laver man depot, så snakker man med den agent, siger man godt har lavet en speciel person og sådan. Men altså, jeg har jo ikke penge til sådan noget, men der skal man også rejse ned. Man skal rejse på fabrikken af Polen eller andet sted, så skal man rejse ned til fabrikken og snakke med det. Men lad os nu komme videre med det her. Men det er sådan, man gør, man kontakter sådan en salgsagent, hvis man skal have sådan en speciel. Men nu bor jeg tilfældigvis, jeg bor nord for Tyskland, og så det vil være nemt at komme ned til tyske fabrikker, så jeg har jo ingen penge, jeg er på førtidspension og har det der gæld og sådan rundt i ryggen og overvægtig. Det er måske det er nok det nærmeste, jeg kommer til svævefly. Det bliver det her lige for nu, og så svævefly-simulator. Jeg kan tage ud og besøge nogle danske svævefly-klubber og få en start og sådan. Så kunne jeg så melde.